Sådan laver en rigtig Danish housewoman mad. Først så klør hun sig lidt på ryggen. Så samler hun rygtag op, smider en kalender i. Lukker hun rygsækken igen. Så går hun videre. Så går hun udenfor. Desværre, vi spørger en plan. Det er hard action folken, som I kan se her. Jeg tør næsten ikke engang selv at gå og filme det her. Prøv at se hvor stærk hun er. Hun er jo en ren superwoman. Så med nogle biceps. Det er jo lige før de er større end min lillefinger. Se lige lyngen. Ja, lyngen. Meget vigtigt. Zoom lige ind her. Så bliver det godt nok lidt grumset. Ej, hvor er det fint. Hard action. Hun lukker døren. Og der skete ikke noget. Man skal huske at se godt ud, når man laver mad. Så bukker hun sig ned for at samle lidt støvkorn op. Så smider hun lidt støvkorn i skraldespanden. Så piller hun med komfuret. Det er hard action, folkens. Så står hun bare og smiler og ser dum ud. Det er meget vigtigt, når man laver mad. Hun har katten inde ved sig. Den stiger dumt op i loftet. Kigger til siden. Så. Hard action with pigsgris. Så smiler hun igen. Lille barn spiller computer. Meget interesseret. Sidder og onanerer, som så fint kan se. Det ser sådan ud. En hånd nede ved diller, og den anden ved computeren. Han ser nok porno. Askebær, gjort rent. Meget vigtigt. Tepose i skraldespanden. Tallerkener findes frem. Ting. Bestik. Gafler, kniv, pas på. Kniv kan være skarpe. Og husk, det er en meget vigtig del af madlavningen, at du gør det her. Ellers smager maden ikke rigtig godt. Skynder hun sig hen. Lægger en teske på bordet. Skynder sig hen til en skuffe. Finder et fad frem. Og der var fuld drøn på. Nu kigger hun i kogebog. Men der var ikke noget spændende. Så står hun lige og varmer sig lidt. Det er ikke ligesom i gamle dage, hvor de lavede mad over bål. Og komfur er lidt koldere. Står hun og stiger lidt uintelligent. Ved at falde sammen og grine. Det er en meget vigtig del af madlavningen, at man står ved at knække sammen og grine. Nu er hun færdig igen. Nu klør hun sig lidt i røven. Mor, du må ikke få mig til at grine, så hoster jeg bare. Find du noget spændende deromme? Jeg skal lige finde ud af, hvordan det ser ud. Hvordan det ser ud? Det der filmer.